Tak for invitationen. At blive menneskelig betyder, at man skal lære sig at tyde tegnene, billederne, musikken, og så skal man også erhverve sig noget viden. Vores tilværelse kræver af os, at vi skal kunne beherske det uoverkommelige, det uforudsete, det overvældende og det forundrende. Vi skal forstå vores medmennesker. Vi skal kende vores sprog, vores kultur og sociale baggrund for at kunne håndtere det uforudsigelige og den uoverkommelige tilværelse. Skolen skal give eleverne mod til at leve. Viden tænder livsopmærksomhed. Vi skal værne, og vi skal dygtiggøre det menneske, som skal bære civilisation og kultur videre. Det handler om at være med til at gøre mennesker frie. Viden er med til at udrydde fordomme og gøre mennesker frie i forhold til det nytænkte, det nyfølte og det nyskabte. Der er nogle farer i vores samtid, som ikke bare lurer, de truer også. Der er dumheden og det, som vi kalder det monofone menneske. Om dumheden skriver den tyske teolog Dietrich Bonhoeffer. Han var modstandsmand og endte sine dage i en tysk koncentrationslejr. At dumheden den er farligere end ondskaben, som altid lader sig afsløre og som altid vækker protest. Dumheden er vi værgeløs overfor, for den bider ikke engang argumenter på. Det er en menneskelig defekt, ikke en intellektuel. Det er ofte en defekt, vi pådrager os i fællesskaber, hvor der opstår lyst og trang til kammeratskab. Bonhoeffer skriver, ved nøjere iagttagelse viser det sig, at enhver stærk ydre magtudfoldelse af politisk eller religiøs art slår en stor del af menneskene med dumhed. Bonhoeffer hævder, at menneskene berøves deres kritiske sans, og de intellektuelle evner syner hen eller svigter på grund af den magtudøvelse, som kammeratskabet lægger op til. Den dumme bliver et viljesløst instrument og bliver i stand til at gøre meget dumt og ondt uden at erkende det. Det er vist Knausgård, der har fundet på udtrykket det monofone menneske, og han bruger det om Anders Behring Breivik, som begrundede sin udåd med, at han var i krig. Han modsatte sig opløsningen af den traditionelle manderolle. Feminisme og homoseksualitet er fænomener, der truer den nuværende samfundsorden ifølge Breivik. Nationalstaten anså han for at være under pres fra muslimer og multikulturalisme. Han bærer på voldsfantasier og politiske fantasier og ser aldrig sig selv som en, der tager fejl, men er overbevist om sin egen uskyld. Det er karakteristisk for den monofone, at han på intet tidspunkt angrer sin handling. Han ved godt, at han har myrdet 77 mennesker, ikke i blodrus, men i kold og rolig bevidsthed om et politisk wake-up call til alle os andre. De andres følelser angik ham ikke. Under retsforhandlingerne sad dommer og journalister og tilhører samt familie og græd. Han lod sig ikke påvirke. Han så dem nemlig ikke som virkelige. Han så dem som virtuelle. Knausgård skriver om ham, kun et selv kan føle for et andet selv. Og det har han ikke længere, det er dødt. Hans identitet, møjsommeligt bygget op med en ny krop, kraftig og muskuløs, en ny psyke, desensibiliseret, hensynsløs er soldatens identitet, heltens identitet, og den strider mod alt det, han var. Jeg bekæmper det, som om han har kropsliggjort et billede og gjort det relativt absolut til kød og blod, mens han har omdannet det virkelige absolute, de unge menneskers kroppe, til billeder, pixel og tal. Der findes også nogle mennesker, som helst taler hånligt om mennesket. Den britiske filosof John Gray taler helst om mennesket, som nogen af os taler om dyr. Mennesker er forudbestemte, skriver han. Vi er neandertaloide i alt, hvad vi foretager os. Vi kan bilde os noget ind. Vi har institutioner, der bilder os noget ind. De institutioner er bortset fra humanistiske foreninger, især religiøse organisationer. Religion er kun til stede som et håb om, at mennesker kan overvinde sin disposition, der grundlæggende ikke er andet end at ville overvinde sit medmenneske og sejre i den indbyrdes krig. At tale om mennesket som frit eller som frihedshungrende finder Gray ligefrem bedragerisk. Når man læser Gray, mærker man hele tiden, hvordan hånlatteren runger ud over menneskeheden. Vi bilder os ind, at et fremskridt kan bevæge os væk fra egoismens og selviskhedens og selvopholdelsesdriften. Hvis mennesker bliver fortryllet af en idé,
fornemmer man, at Gray finder dette menneske latterligt og uvirkeligt. Man får et mærkeligt forstyrret billede af mennesket, hvis man ser bort fra menneskets mulighed for at tage fejl og være ond og gøre det, der ikke tjener andre kræfter end de undergravende. Men jeg vil nu til enhver tid gerne stille mig op i den kø, som John Gray anser for at være den utopiske og den latterlige kø. Jeg tror på, at forud for ondskaben og løgnen går tilliden, hengivenheden og barmhjertigheden. Det er min opfattelse, det er min tro, mit menneskelige udgangspunkt, der forlener mig med den indsigt. Videnskabeligt kan det naturligvis ikke påvirkes. Når jeg synes, at vi skal tale om dannelse, er det fordi, at der er bevægelse i det begreb. Dannelsesbegrebet er med til at skubbe til indsigten, at mennesket aldrig er færdig med at gøre sig tanker. Jeg kan godt lide Løgstrups tanke om, at skolen er det sted, hvor vi stifter bekendtskab med det uoverkommelige. I skolen lærer vi hele tiden, at livet byder os nyt, men at der er følelser, viden, indsigt, eftertanke og lærdom i verden, og vi kan åbne os for det uoverkommelige, for de andre, for det ukendte, hvis vi altså tør. Sammen med hjemmet skal skolen være stedet for tilværelsesoplysning. I skolen skal vi kunne lære og tale om det, der rammer os og bliver vores liv. I skolen skal vi opleve sammenhæng, og vi skal turde tale om det, der ikke går op. I skolen skal vi turde se tilværelsen i øjnene og tillægge os forståelse, men også kritik af det samfund, vi danner sammen med de andre. Skolen er meget mere end akademiske tilegnelser. I skolen lærer vi grundlæggende at være sammen med de andre. Borgere i et demokratisk samfund har grundlæggende brug for denne oplevelse at forstå, at tilværelsen, den er vi sammen om, og derfor er det, vi kalder det samfund. Naturligvis finder der også en tilpasning sted i skolen. Det hører sig til, at vi sliber kanterne af og lærer os at omgås hinanden, og at vi sætter standarder i skolen. Men østtyskeren Roland Jahn har lært mig, at det kan blive så smalt, at tilpasningen ikke fremmer den fælles forståelse, men jager tanken og sproget ind i en bestemt bås, og derfor gør alt færdsel uden for de sprogspil eller den pågældende ideologi, den religion eller den politik forbudt. Rædsomt sted at være. Vores tilværelse er fyldt med fortællinger, og i skolen skal vi lære de fortællinger at kende, og vi skal lære at lave fortællinger med hinanden. De grundlæggende fortællinger i Europa i disse tider er for så vidt jeg kan se 2. Der er fortællingen om, at dette er kontinentet, hvor demokratiet har vundet frem efter mange års kamp. Det er en fortælling om grundlæggende tillid til medmennesket. Det er en fortælling om, at den store velfærd kan fordeles. For en sidefortælling er, at ulighed er med til at gøre et samfund skrøbeligt for interne kampe. Det er en fortælling om demokrati, medmenneskelighed og tolerance. Det er en fortælling om hjælpens kultur. Det er en fortælling om velkommens kultur. Det er en fortælling om frihed og lighed og respekt for den enkelte. Og så er der en anden fortælling. Den handler om angst. Der kommer nogen, der vil tage det hele fra os. De vil forvandle vores kultur, tage alle indsigterne fra os. Vi er bange for dem, selvom de kommer fra samfund, der er styrtet sammen, selvom de kommer som fattige og udbombede, selvom de kommer som fremmede. Vi er bange for dem, for vi tror ikke, at de kan se vores fortælling. Vi tror ikke, at de er fascineret af fortællingen om demokrati, lighed, velstand og barmhjertighed. Det er vores 2 grundlæggende fortællinger i Europa i dag. Der er kun mulighed for, at vi får fremgang i verden, hvis menneskene viser hinanden tillid. Vi skal oplyse hinanden. Vi skal turde se ind i mørket. Vi skal også gå mod lysere steder, og vi skal gøre det sammen. Vi skal tilegne os viden og gøre alt det menneskelige gældende over for hinanden. Vi skal lægge ængstelsen for spøgelserne bag ved os. Den amerikanske tænker Martha Nussbaum har skabt begrebet social poesi, eller rettere sagt cultured imagination and narrative imagination.
Nussbaum fremhæver vigtigheden af, at mennesket lærer sig at tage skridt bort fra sig selv og hen imod den anden. Hende jeg ikke kender, men som jeg lever i samfund med, og som jeg er afhængig af. Den anden er det menneske, der får mig ud af mig selv, lærer mig dimensioner i tilværelsen. Den anden giver mig andre øjne og andre følelser at stille op med. Den anden lærer mig om andre religioner, om andre ideologier, andre måder at være til på. Denne sociale poesi skal tilegnes i hjemmet, i skolen og på universitetet. Jeg skal lære, at der ikke kun findes analyse og logik. Der findes andet end det konstaterende og det iagttagende. Der findes en verden, som jeg må involvere mig i, og at jeg som menneske skal lære mig, at der findes modsætninger, og at verden er et kompliceret sted at færdes, og jeg skal lære de andre at kende og forstå dem, ikke bare afvise dem, ikke bare forsvinde i vrede og afstandtagen og lette løsninger. Nussbaum skriver om, hvordan mennesker skal kunne forstå hinanden på tværs af kulturer, og at det er alt afgørende i en verden, hvor vi alle er afhængige af hinandens lykke. Vi skal erindre os om, at vi er afhængige af hinanden i den globale virkelighed, og at vi ikke kan isolere os. Det er heraf livsmodet til håndtering af det uforudsigelige og det uoverkommelige skal opstå. Og så henviste en god ven mig til et citat fra den islandske forfatter Jón Kalman Stefánsson, som i en af sine bøger skriver om det uoverkommelige liv. Når alt ender sådan, at vi ikke kan forstå det, ikke vil, ikke tør forstå det, men alligevel nok altid skal prøve hele tiden og uden at tøve. For hvis vi først giver op over for det umulige og fange det, der ligger uden for livets rækkevidde, så svigter vi. Svigter så fuldstændigt, at ingen kraft kan råde bod på det. Tak for jeres opmærksomhed.